til part 2, at hvad kan jeg lide, og hvor kommer jeg fra? I har allerede set part 1, tror jeg, nu. Nu er det part 2. Hvad kan jeg lide at spise? Alt. Undtagen løg, salat, peberfrugt, alt det der. Og så, hvilken film kan jeg lide? Det er sådan noget... I don't know, jeg ved ikke. Jeg kan bare lide nogle film. Og så, hvilke kæledyr jeg har? Jeg har en hund, og jeg kan lide løve og alt det der. Og mit stjernetegn, det er løve. Og jeg er i klub i dag også. På grund af, jeg skal hver dag i klub. Og jeg kan ikke lide det, på grund af, jeg må aldrig komme hjem. Wow.